Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen lave en Q&A sammen med Noah Pedersen. Hej. Ja, det var lige hans YouTube-navn. Så vi skal simpelthen lave en Q&A i dag. Og lad os bare komme i gang. Lad os komme i gang med første Q&A. Hvad er det, Noah? Bedste ven. Okay, min bedste ven. Jeg har sådan 4 og sådan. Altså det er ham her. Så er der en, der hedder Luca. Så er der en, der hedder Kasper S. Og så er der en, der hedder Kasper K. Og så er der en, der hedder August. Jamen, det er sådan set dem. Jeg har ikke nogen bedste ven. Jeg er rigtig gode venner med alle, synes jeg. Hvad er det næste? Yndlingsdyr. Jeg vil sige, jeg kan godt lide sådan hunde og katte. Sådan Du lidt skal tiger. kigge ind i. Sådan tiger og løve og hunde og bare sådan. Jeg kan sådan godt lide alle dyr sådan set. Undtagen slanger og edderkopper og sådan noget. Mit bedste dyr, det er hund. Og så er det nok tiger. De 5 streger. Og så, hvem kan spise rugbrød hurtigst? Det skal vi lige hen og hente. Så er vi tilbage om 2 sekunder. Hej! Nu har vi simpelthen fået rugbrødet. Ja. Så er du klar? Ja, Noah? 3, 2, 1. Hej. Rød med fløde. Okay. Rød med fløde. Okay. Og er klar. Sådan. What? Jeg er ikke engang synket lidt. Nej, Imens du så spiser, kan jeg åbne. No. Og vi havde lagt nogen ud på Snapchat. Det kan jeg lige fortælle. Vi har lagt en. Jeg har lagt en på noget, der hedder Musical.ly. Og så har jeg lagt en ud på min Snap. hej. Og så har jeg lagt en ud på min Instagram. Og han har lagt en ud på hans Snapchat og Instagram. Og nu har vi lige taget hans. Så nu tager vi min. Så den åbner vi nu. Du skal vise den til kameraet, Noah. Ja, det gør jeg. Okay. Hej. Det er bare. Helt vildt langsomt. Kan du ikke bare trykke dernede? Det der spøgelse inde på Snapchat. Come on. For satan, mand. Ja, vi danser. Okay. Jeg har ikke talt, hvem vi har fået snap. Vi har fået en fra Signe. Nu kom den. Den kom. Okay. Nej, nu er du skal... Signe skriver, I kan desværre ikke skrive til mig. Yndlingspigeven, og det skal være fra klassen. Bo helt alene hele livet. Eller være rig, skråt bo sammen med en familie og kæmpe jer frem til pengene. Okay. Så Den første, det var... yndlingspigeven. Fuck. For min klasse, jeg har sådan 5 styk. Det er nok en, der hedder Silje S, og en, der hedder Anna, og Victoria, og Maria, og ja, jeg tror, det er dem. Sådan. Hvem er dig? Altså, inde i min klasse, der går du 3 piger, og de er hele tiden syge.
Så det er sådan set ret svært. Så jeg har faktisk ikke nogen. Det har jeg ikke. Men inde i min gamle klasse, der tror jeg, jeg havde en. Jeg kan ikke huske navnet på hende. Nå, Så ned videre. ja, Hvad var det? og så var det så andet, det var at bo helt alene og være rig, eller bo sammen med en familie og kæmpe sig til pengene. Jeg vil nok bo sammen med en familie, og så kæmpe mig til pengene. Jeg vil nok være rig. Ej, jeg vil nok også bo med en familie og kæmpe mig til pengene. Hvad var det næste så? Ja, så går vi så ind på Instagram. Instagram! Der har jeg fået en masse. Der har fået 4, så lad os lige se dem. Oh my god. Hvad? Hvem kan hurtigst få sko og jakke på, og så løbe ud i haven? Det magter jeg ikke. Det gider vi ikke. Det er ligesom Q&A. Okay, hvem er sejst? Frederik Bang. Det gider vi ikke mere. Hun hedder ikke Frederik. Der står Frederik Bang. Frederik Bang, det gider vi ikke mere. Så en her fra Illuminati. Nej, Emma. Hvem er sejst fra 7. klasse? Jeg går ikke i 7. klasse. Nej, men hvem er sejst fra 7. klasse, synes du? Fra din skole. Lasse. Han kører motocross. Så vil jeg nok sige... enten... Jeg har 3. Jesper og Michael og Søren. Det var lige dem. Og så har vi... Hvem er ældst? Mig. Ja. Ja, det var ikke flere. Eller jo, så har vi en her. Spise kanel og bland det samme med mel. Det gider vi heller ikke. Gør vi ikke. Niller massen. Nå, men ja. Nå, Madsen, det gider vi heller ikke. Nej, Det er men, Q&A. Nå, men det var den video. Tak fordi, at I vil se med. Ses i næste video. Hej hej. Hej.